Hvorfor har du ikke cykelhjelm på? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg har sgu selv fundet på det. Ja. Det er på grund af frisyrer. Det var fordi, jeg synes, jeg havde sat mit hår så flot. Du har sat dit hår flot. For at beskytte hovedet. Ja. Det er ikke noget, man skal bruge. Det udsigner i hvert fald. En ny cykelhjelm, den er dyr. 500 kroner. Ja, det er omkring. Røden også dyrt. Det er ikke det værd. Overhovedet, synes du det? Jo, det ved jeg ikke. Prøv at tænke mig, at man kan få 500 kroner. Hvad tænker du er en smuk cykelhjelm? Det ved jeg ikke rigtigt. Ninja-stjerner på? Nej. Hvis det var en stor blomst, et stor haj. Nej. Gammelsmølf? Ja. Men det skal vi da have lavet så. Vi har faktisk givet 2.000 kroner til alle, vi har stoppet, der havde en cykelhjelm på. Folk har været så glade, men du får ingenting. Nej. Sådan det er jo. Okay, ja, der kommer en tredje også. Det er jo Power Rangers bare med cykler. Men burde du ikke bare have ladet den ligge derhjemme? Jo, men det er igen min storebror. Han er sådan meget overbeskyttende. Bland dig udenom, storebror. Det kan godt være, at du var ung, der var det smart at have den på hovedet. Men vi har den altså i kurven, sådan er det. Og Justin Bieber holder magt. Nej. Nej, det er One Direction nu, det ved alle. Ja. Du har jo ikke verdens største hoved. Da jeg så dig komme gående, tænkte jeg ikke, wow, et hoved! Og det har jeg tænkt et par stykker. Så det er selvfølgelig rigtig godt at have en cykelhjelm i forhold til skader og sådan ting, men jeg... Nå, men skader synes jeg er ligegyldigt. Du har ret i det med håret, ikke? Ja.